Velkommen til nitrogens kredsløb. I atmosfæren findes nitrogen i en fri form, der hedder N2. 78% af atmosfæren er rent faktisk nitrogen, frit nitrogen. Dette skal planter og mennesker og dyr bruge til at opbygge proteiner, da nitrogen binder aminosyrerne sammen, så de rent faktisk bliver til proteiner. De skal også bruge det til DNA og RNA. Der er bare det med frit nitrogen, at det er bundet sammen af en trivelbinding, hvilket vil sige, at det er en meget stærk binding, der holder det sammen, og derfor er det meget svært for planter og os mennesker at spalte det frie nitrogen. Derfor er der nogle planter, som kløverplanter og bælgplanter, som kan gå i symbiose med en bakterie, som hedder Rhizobium. Denne bakterie er stærk nok til, at den kan hive trivelbindingerne fra hinanden, og derved afgive nitrogen til planten, som den så senere hen kan bruge til opbygning af planten. Dette gøres dog ikke gratis, da det er en symbiose, og derfor er planten her nødt til at afgive noget energi til den meget energikrævende proces, som bakterien udøver. Denne energi stammer fra fotosyntesen, hvor at planten danner C6H12O6, også kendt som sukker, og det gives så til bakterierne som belønning for det hårde arbejde, de har udøvet. Denne fidus med symbiose med bakterierne er størst, når at det er nitrogen, der er en begrænsende faktor. Forskere har selvfølgelig spottet denne smarte fidus, som Rhizobium laver, og har prøvet at gensplejse det ind i forskellige kornsorter, så man er fri for at give kunstgødning. Når planterne så går hen og dør, eller nogle af rødderne de dør jo undervejs igennem planternes liv, så det organiske N, eller det organiske nitrogen, kan også komme fra døde planter her fra for eksempel korn, og det kan også komme fra ekskrementer fra dyr og mennesker. Det organiske nitrogen bliver så omdannet til ammonium. Det er ved hjælp af ammonifikation, som denne proces så fint hedder. Ammonium kan planterne faktisk lettest optage, men det er desværre kun i jorden meget kort tid, da det bliver omdannet til nitrit og senere hen nitrat igennem nitrifikationen, hvor at det er bakterier under aerobe forhold, som laver dette. Nitrat og ammonium kan planterne ved hjælp af, som du kan se ud for de pile her, optage. Og så er der også det med nitrat, at det er negativt ladet. Det betyder, at det kan hurtigt suges igennem jorden ned til grundvandet. Det er fordi jordpartiklerne også er negativt ladet, og derfor binder nitraten sig ikke sammen med nogle af jordpartiklerne. En måde, som man kan binde nitraten i jorden, det er simpelthen ved at så vintersæd, eller ved at lade andre planter stå på marken over vinteren. Det betyder, at de planter så vil optage nitraten, i stedet for at den ryger igennem ned til grundvandet, og derved binder man simpelthen nitraten i planterne, sådan at det ikke ryger i grundvandet. En anden måde at undgå udvaskningen af kvælstof eller nitrogen, det er ved at oversvømme områder. Det kan være enge eller andre områder. Det er fordi, at når man oversvømmer områder, så vil der under vandet være anaerobe forhold, da ilden ikke kan trænge igennem vandet. Det betyder, at bakterier, der lever af eller under anaerobe forhold, de kan gå ind og have indflydelse på det nitrat, der kommer ind. Og ved hjælp af dem, der kan der ske denitrifikation, hvor at nitraten den bliver omdannet til frit nitrogen, og så bliver den også omdannet til ilt. Den frie nitrogen, den ryger op her i atmosfæren, og noget af den luft, den bliver suget ind i en fabrik her, som producerer NPK-gødning eller kunstgødning, og den laver nogenlunde den samme proces som Rhizobium. Denne proces er med til at binde eller fiksere nitrogen, så det kan bruges i gødningen
sådan at nitrogenen hurtigt kommer ud på markerne igen og bliver bundet til kornet, og derved kan der komme fødevarer herind, hvor at vi får vores nitrogen, som vi også skal bruge til proteiner, DNA og RNA, ligesom at det gives til foder, hvor at dyrene de ligeså skal bruge det til opbygning af proteiner, DNA og RNA. De dyr, de kan så gå hen og lave en masse ekskrementer, eller tisse en masse, og det ryger op i gylletanken, hvor noget af gylletanken den bliver brugt til gylle her på marken, og der sker den samme proces, at bliver omdannet til organisk N, og ammonifikation og nitrifikation sker ligeledes. Noget af denne fordamper dog også op i atmosfæren. Det er også med til at forurene, ligesom at os fra fabrikker eller udstødningsrøg fra biler også forurener ved at det bliver lavet om til, det kan være nitrat eller nitrit, og det ryger så ind i, det kan være at der kommer et lynnedslag, og der kommer gennem elektrokemi, der bliver omdannet salpetersyre af nitrat eller nitrit, og regnet i form af H2O. Denne salpetersyre er meget gavnlig for markerne, da de får nitrogen ved hjælp, som I kan se her, men det er også med til at forurene. For eksempel Aarhus Bugt, den ligger lige ved storbyen Aarhus, der kommer stort nedfald af det her på grund af den store forurening fra fabrikker og biler i Aarhus, og det er med til at forurene bugten Aarhus en hel del. Dette kan gå hen og betyde, at der kommer iltsvind i bugten, ligesom når der sker udvaskning af nitrat, der kan åer eller søer eller fjorde, de kan blive ramt af iltsvind, og derfor vil fiskene simpelthen dø. Et andet sted, som nitrogen spiller en rolle, er dog ikke lige vist på denne illustration, men cyanobakterier eller blågrønalger, som de kaldes i gamle dage, de har den samme egenskab som bakterierne, som lever i symbiose med kløverplanter eller bælgplanter, at de kan simpelthen fixere eller binde nitrogenen, sådan at de kan bruge den. På den måde indtræder nitrogen på en anden måde end lige vist her i nitrogens kredsløb. Det var alt herfra. Jeg håber, det kunne bruges.